Så bliver det Herning næste gang, og i Herning skal du være opmærksom på, at hvis du skal køre til perronen til højre side, så hvis du skal af, skal du trække til dør 62. I Herning går der tog til Aarhus, det afgår kl. 12.02 fra spor 4. Så snakker vi lige sammen. Det er også helt forkert med alt det, fordi